Godmorgen. Godmorgen. Og så skal vi have 5 skjul ud herfra, et skjul der, og så videre ned. Så skal de pakkes ud, og der er allerede noget på lågene, men vi skal have hivet masser af græs op et eller andet sted fra på siderne af skjulene, og så smide det som depot, så vi kan smide det hen over vores ben.